Hej så sammen, og med en genau video. I dag skal vi have en slags Q&A. Og jeg har jo også lige en før, men den her mest er sådan, jeg er ny, der ikke sådan kender mig så godt. Men jeg har jo en før, og der er ingen til den derop. Der er ikke, desværre ikke så mange spørgsmål. Til jer, der ikke ved, hvad en Q&A er, så er det sådan, hvor nogen stiller spørgsmål, og det her eksempel er det, hun følger på Instagram, der får jeg til at bestemme, så hvis I ikke følger mig på Instagram, så følg mig. Der er ingen til den dernede. Så kan I se lidt i min hverdag, og det, og så kan I være med til at det her, når det kommer til at ske. Der er desværre kun 4, så hvis I vil have mere at vide om mig, så når den er kunnet nage, og så er der nogle videoer, hvor jeg siger ting om mig. Så det vil jeg sige nye, så kan I se de videoer. Men jeg skal komme i gang. Første spørgsmål. Jeg siger ikke navn, fordi jeg kan ikke finde ud af at udtale det, og jeg også vil nogle af jer nok på jeres skuffede, og jeg udtaler jeres navn forkert, så jeg siger bare spørgsmålet. Det første spørgsmål er, at jeg kigger ned, fordi jeg kigger på min telefon, og her på er spørgsmålene. Det fik jeg kigget ned. Men første spørgsmål er, hvad er dit yndlingssmykke? Yndlingssmykke kan jo være mange ting, så kan både være her. Men nu tager jeg af handsket, så det er det, jeg regner mest med, for det er mest, jeg bruger. Men min yndlings, hvis jeg bare skal vende den sammen, så er den her nader på til min krop med solen. Men jeg bruger den ikke sådan til hver fest, jeg bruger den mest til de fine fester, fordi nu er sådan meget festjagtig. Så den jeg bruger til sådan andre fester, jeg bruger den her. Fordi at den er gennemsigtig, og jeg sender jævlen den, når den passer til alt. Så ja, den bruger jeg. Men den her er helt klart min yndlings handskæde. Med alt det andet. Jeg har selvfølgelig en også armbånd og øreringer det, men ja, det gider jeg ikke vise jer nu. Det tager et for lang tid. Men næste video er, hvad er din yndlingstrøje? Den har jeg også ikke her. Jeg har selvfølgelig mange andre yndlingstrøjer, men der er i den her, så tænker jeg, ja, det er en af mine yndlingsfar, tror jeg. Jeg har også en Rasmus Seebach, jeg er med trøje, men det kunne jeg ikke finde skab, og tænker jeg, okay, jeg tager den her. Men der er også en af mine yndlingstrøjer, Rasmus Seebach-trøjen. Jeg er stor fan af Rasmus Seebach, men den der synes jeg også er fint, fordi der er de der ærmer, som der falder lidt op, og så der er de der pæne bolster. Ja, den tror jeg, kan jeg godt lide. Næste spørgsmål er, kan din mor komme med i en YouTube-video? Og det bør det måske et nej, men det er, jeg tror ikke helt, min mor sådan har lyst til at være med i videoer, og kun med sådan videoer. Sådan videoer, hvis hun har gjort ting med min mor, men jeg tror ikke, hun er sådan med sådan, til sådan rigtige videoer, hvis hun snakker, eller jo, jeg er noget stil, noget sort, men tror jeg ikke helt, desværre. Det ved jeg ved det selvfølgelig ikke. Men jeg kan ikke helt svare på det, men det burde måske enten må det nej, eller så burde jeg ved det ikke helt. Men det ser ikke helt regn med det. Måske om i fremtiden. I hvert fald ikke sådan nu. Så næste og sidste spørgsmål er outfit of the day, og det er på engelsk. Det betyder dagens tøj, så det kan der på ham og hende mener. Det tror jeg på i dag. Inden jeg skal til det her håndbåndtrøje, har jeg en blå tone på, sådan hvide sorte bukser. Der er skimmelse bukser. Nu er jeg skiftet til min håndbåndtrøje og sort skimmelse bukser. Så ja, det var de spørgsmål, og den her video er ret kort. Jeg har ikke engang undskyld for det her, men det er kun fordi, at der var så givet spørgsmål, selvom de havde næsten 2 dage til at eller halvanden dag til at sende første spørgsmål. Men der er ikke så mange, der sådan har spurgt. Jeg spurgte dem sådan i går, og så gang, der kom der 4 spørgsmål næsten på en gang. Så i dag og til morges, så prøvede jeg igen, men så der kom nogle spørgsmål. Så desværre er det kun de her 4, men ja, jeg håber på, at I sådan synes, at jeg er god i event. Og hvis I synes, det var for jit, så må I kigge op, som sagt. Så ses vi igen på
Hvis det. Og så glæder jeg til på fredag, fordi fredag snakker om, at vi skal i sommerhus. Og det glæder jeg mig til. Så ja, vi ses på onsdag. Hvor på Game Video smed gerne en jakke, vi skulle i den. Så skal jeg simpelthen skrive hende og snakke pind i det bedste, jeg bliver nogensinde. Og jeg kunne aldrig gøre det her uden jeres støtte. Og jeres kærligheder er en det, I gør, som jakker og subscriber og skriver et kommentar og bare giver mig sådan støtte. Og får mig just til at lave mange flere YouTube-videoer. Elsker jer højt. Hej hej.